Her har vi en fraflytningslejlighed, som er på vej til at blive istandsat. Loftet er faldet ned, så vi er ved at skal bygge et nyt loft op. Det er et loft, hvor der har været gammel limfarve på. Derfor er der renset helt i bund, så den nye bund den kan være bæredygtig. Og der kommer glasfilm på, og der bliver malet efterfølgende, så det bliver et helt nyt loft. Det er så DSV's nye hovedkvarter, der skal ligge der. Og deres distributionshal, som kommer til at ligge dernede. Og der er vi som sagt i gang med at udføre alt malerarbejdet på denne entreprise. Det her det er så en af de overflader, som skal malerbehandles her på DSV's hovedkontor. Og så om lidt vil jeg vise jer nogle af de andre overflader, der er blevet behandlet. Sådan som gipsvæggen ser ud nu, det er første skridt, inden vi begynder at behandle den videre. Sådan er gipsvæggen så blevet efter den første bundbehandling, så er den strimlet og sparlet og fuldsparlet. Og så er den klar til at sætte filt op, som vi så inde ved siden af. Så det er sådan, at behandlingen er blevet lavet. Og så kan vi gå over og se, hvor der er malet. Her mangler væggene så at blive malet en sidste gang. Og det gør man typisk, når kontakterne er blevet monteret, når loftet er blevet monteret, og så fodpaneler. Derved får man det pæneste resultat.